Jeg var til et Sephora-event i sidste uge, og i den forbindelse har jeg fået en kæmpe goodie bag. Første ting, Huda Beauty Primer. Den har jeg hørt rigtig, rigtig godt om. Looks like this. Næste, Makeup by Mario Blush Stick. Den ser således ud. Glowery Lippy Bestie. Det er en form for lip treatment. It's beautiful. Den dufter af cherry. Den har en virkelig tyk bus. Det kunne da godt blive en ny favorit. Den her bronzer. Min søster har talt så godt om den. Jeg tror, det er en mini-version. Se, hvor cute den er. Oh my god, jeg elsker den allerede. Brow pencil fra Benefit. Amazing. Jeg har faktisk ikke særlig meget makeup. It's so beautiful. Charlotte Tilbury Setting Spray. Jeg elsker den her. Dufter godkendt. Let's see. Det er en lip balm fra Merit 2 mascara. Den er rigtig god. I promise. Næste, I don't know this brand, but I'm excited to try it out. Let's see what's in here. En smuk makeup task. Jeg elsker, at man ligesom kan se igennem. Et par hairclips. A hairband. Og 2 sticks. Den falder ud.